Vejle den 3.12.1941. Kære far, nu hvor jeg er flyttet til Vejle, og tyskerne også er her, er det meget svært at få et job. Jeg har jo søgt efter et job i 2 måneder. Jeg er ikke den eneste, der ikke kan finde et arbejde. Der er så mange arbejdsløse her i Vejle. Der er mange, der får job nede i tørvemoserne, men der er kun et vist antal til jobbet, så lige så snart der er en ledig plads, bliver den taget med det samme. Der er kommet plakater imod arbejdsløshed, men de hjælper ikke rigtig noget. Der er heller ikke mulighed for at køre lastbil for mig, da jeg ikke gider at arbejde for tyskerne. Hvis man ikke kører med det, tyskerne vil have, at man kører med, beslaglægger de ens lastbil. Der var en af mine venner, som skulle hente noget nede på banegården. Da han kom derned, holdt der masser af lastbiler. Han havde fået at vide, at når et tog med masser af træanhængere kom, skulle han køre hen til det nummer, han havde fået at vide, at han skulle være ved, og vente på, at nogen kom og åbnede lågen. Da nogle tyskere kom og stillede sig klar ved hver låge, da alle var kommet på plads, blev lågerne åbnet, væltede ud med døde og halvdøde fanger, og tyskerne begyndte at putte menneskerne ind i lastbilen. Det er også så besværligt, når man bare skal have et job med et køretøj. Når man får et kort over, hvor det er, man må køre. Jeg fik også et brev her forleden af tyskerne. Der stod, at nu hvor jeg ikke har et arbejde, skulle jeg ned og begynde at lave veje for tyskerne. Det hjælper jo heller ikke, at tyskerne tager skolerne som hovedkvarter, så alle lærerne mister deres job. Mange af kvinderne arbejder på spænderier og som sygekroner. Der er også meget arbejde nede på havnen. Det er tyskerne, der har startet det. Det er kun dem, der arbejder for tyskerne, som må få jobbet. Jeg er ikke den, som vil arbejde for tyskerne, så jeg må nok regne med at være arbejdsløs en tid endnu. Men der skal nok ikke gå for lang tid, inden jeg finder et job. Ellers må jeg flytte hjem igen, fordi jeg ingen penge har tilbage. Hvis du har penge nok til at hjælpe mig lidt, ville det være en kæmpe hjælp, hvis du kunne give mig nogle penge. Jeg kommer op til dig om 3 uger i juleferien for at fejre jul med dig og familien. Jeg håber, du har det godt, og jeg glæder mig til, at vi ses. Kærlig hilsen, Karsten.